En E-sus 4-akkord skal du have din lange finger i andet bånd på femte streng, din ringefinger i andet bånd på fjerde streng og din lille finger i andet bånd på tredje streng. Og den lyder godt fra sjette streng. Du kan selvfølgelig også tage den med de her tre fingre, men det er smart at vende sig til at tage den med de her tre, fordi man typisk spiller en E-sus 4 i forbindelse med, at man alligevel spiller en E-dur.